er vi på vej hen til Fakta for at købe et eller andet spiseligt halløj, så vi kan lave en eller anden sjov test med. Og nu begynder det så at regne. Og Nicolines telefon er lige gået ud. Men vi havde alligevel ikke brug for den, fordi vi filmede alligevel med min så. Så hvis hendes mor ringer, så er det bare synd. Så kan hun prøve at ringe til mig. Vi skal over i Fakta, fordi Netto har lukket, og Fakta har åbent til... Som I kan se, er der helt sort derinde. Det er fordi, at... Nej, det er nok ikke så godt at sige sådan en video, hvis den skal på YouTube. Nej, okay. Ja. Hvad nu? Ja. Vent på mig! Det er kører 245. Og så er der sådan en sjov reklame på, hvor der står nye bryster. Så hvis du nogensinde ser 245, så kig efter plakaten, hvis du er sådan en dreng, der godt kan lide at se på bryster. Det er sådan en reklame for at få nye bryster, ikke? Ja, hvilket de fleste drenge jo godt kan lide så. Forhåbentlig i hvert fald. Men med de bøsser. Ja. Mindre de sådan nogle gay-typer, hvis nogle læser håndled. Ja, Netto har lukket. Det er derfor, vi går over i Fakta, fordi de har åbent til klokken 22. Ja. Fakta er åbent til klokken 22, og klokken den er sådan siger 21.10. Men jeg kan på den nu af 21.15. Der har vi jo Netto. Lak Netto! Det gider vi egentlig ikke. Selvom Netto er en ordentlig syg like butik. Yeah. Og ved I hvad? Her i Borup, der har vi bare... Hvor skulle du ikke sige, hvor vi er? Helt ærligt, så kan folk spore os. Hvad så? Der har vi universets største Fakta. Ja, fordi medmindre der ligger sådan en Fakta på Mars. Ja, fordi der er nemlig ikke... Der er ikke andre Fakta i verden.